Vi synger på side 6. På side 6. Jeg elsker Maria, der fødte til jord. Den Herre, som mine, er mægtig og stor. Hvem Jesus har elsket, vil jeg høre til. Hvem Jesus har adlydt, jeg adlyder vel. Sejl du den hellige pagt. Jeg engang som barn har til fode dig lagt. Ave, ave, som dig kalder ved moderens navn. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. I Faderens og i Sønnens og i Helligåndens navn. Hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med jer. Brødre og søstre, vi er på den første dag på vores pilgrimsvandring her til Fatima. Vi går i vor frues fodspor. Hun har kaldt os til at besøge dette hellige sted for at få en dybere erfaring og erkendelse af, hvad hendes søn Jesus Kristus betyder for os. Vi er på åbenbaringsstedet, hvor den første og en række efterfølgende åbenbaringer fandt sted. Her hvor Pave Frans for nylig helgenkårede den lille Francesco og Jacinta. Det er noget sted, hvorfra vor frue ønsker og har ønsket, at noget og al noget skal udgå til hele menneskeheden, til vores hjerter, men også til alle dem, vi bærer i vores hjerter. Til de intentioner, vi kommer med her til vores frue Fatima, for vores bispedømme derhjemme, for vores menigheder, vores familier, vores venner. Kom, Herre Jesus, på din mors forbøn, og forny vores hjerter. Kom og rør ved vores bispedømme. Kom og rør ved vores familier. Kom og rør ved os, der er samlet her. Lad disse dage blive nådefyldte dage, hvor vi kan få lov at vandre med dig, kære mor Maria og Jesus, ikke mindst din elskede søn, som du ønsker at føre os til. We are a group of pilgrims from Denmark. And we are here 5 days in order to honor Our Lady of Fatima. We are here in order to pray for Denmark, for the Scandinavian countries, where the grace of God is so much needed. There is so much secularism, materialism in the Nordic countries. Please, those of you who are not a part of our pilgrimage, pray for our countries. Pray that Our Lady, again, may be the mother of all people, the mother of the Scandinavian people. We so much need the mother to lead us to Jesus. And we need Jesus to save us. We need Jesus to heal us. We need Jesus to renew us in and through the power of the Holy Spirit. Så brødre og søstre, denne morgen bringer vi alle vores anliggender frem for Gud. Beder ham om, at han vil forny os ved den helligåndens kraft. Og beder ham nu om tilgivelse for vores synder, så vi med ren sind kan fejre denne hellige messe. Jeg bekender.
og for jer, mine brødre og søstre, at jeg ofte har undladt det gode eller gjort det onde. Jeg har syndet i tanke, ord og gerning, ved min store skyld. Derfor beder jeg den hellige Jomfru Maria, alle engle og helgener, og jer, mine brødre og søstre, at bede for mig til Herren vor Gud. Den almægtige Gud forbarme sig over os, forlad os vores synder og fører os til det evige liv. Herre, forbarm dig. Kristus, forbarm dig. Herre, forbarm dig. Ære være Gud i det høje, og fred på jorden for mennesker med Gud vilje. Vi lover dig, vi velsigner dig, vi tilbeder dig, vi lovpriser dig, vi takker dig for din store herlighed. Herre vor Gud, himmelske konge, Gud almægtige Fader, Herre, du indbårne søn, Jesus Kristus, Herre, vor Gud, Guds lam, Faderens søn, du som bortager verdens synder, forbarm dig over os. Du som bortager verdens synder, tag imod vor bøn. Du som sidder ved Faderens højre, forbarm dig over os. Se, du alene er hellig, du alene Herre, du alene den højeste, Jesus Kristus, med Helligånden i Gud Faders herlighed. Almægtige evige Gud, vi takker dig, at du har givet os din mor, Jomfru Maria. Og kære Jomfru Maria, vi beder dig, led os på helligheds vej, åbn vores hjerter for din søn, således at din store nåde kan blive os skænket gennem ham, som lever og råder med dig i Helligåndens enhed, en Gud fra evighed til evighed. Læsningen af 2. Korinterbrev. Kristus blev fattig for jeres skyld. Vi kan fortælle jer, brødre, om den Guds nåde, som er givet Makedoniens menigheder. At samtidig med, at de stod i deres prøve i megen trængsel, er der af deres overvældende glæde og deres dybe fattigdom vældet frem en rigdom af gavmildhed. Til jeg kan vidne, de gav efter evne, ja, over evne, og det uopfordrede. Indtrængende bad de os om den nåde, at måtte være med i hjælpen til de hellige. Og de gav ikke blot, som vi havde håbet, men drevet af Guds vilje, gav de sig selv, først og fremmest til Herren, og dernæst til os. Dette har fået os til at tilbede Titus, til at bede Titus om, nu at bringe også indsamlingen af denne kærlighedsgave hos jer til afslutning, ligesom han før havde begyndt på den.
Ja, ligesom I nu rige på alt, på tro og tale og kundskab, og på al iver og kærlighed til os, så vis jer også rige her, for det gælder kærlighedsgaven. Jeg siger ikke som en befaling dette, men ved at pege på andres iver, vil jeg prøve, om også jeres kærlighed er ægte. I kender jo vor Herre Jesu Kristi nåde, at han for jeres skyld blev fattig, da han var rig, for at I ved hans fattigdom skulle blive rige. Så vidt dagens læsning. Og lov. Vi synger på side 18. På side page 18. Du som vejen er og lever, dig vi har vort håndslag givet, Jesus dig på hvem vi tror. Mellem alle verdens røster, din er ene den, som trøster, led os i dit hyrdespor. Lad os i dit hyrdespor. Hjælp os på de trange stier, støt os på de bratte lier, svæl os under dagens brand. Vogt os på de glatte stene, trøst os skal vi vandre ene, du som altid vil og kan, du som altid vil og kan. Giv at dig vi følger efter, nær de små, de svage kræfter, bøj vor vilje, smelt vor trods. Lad dit navn i hjertet brændes, og ved dig vi her må kendes, at du hest må kende os, at du hest må kende os. Alleluja, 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 alleluja. Så siger Herren, en ny befaling giver jeg jer, at I skal elske hverandre lige som jeg har elsket jer. Med jer. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Gud være lovet for sit glædelige budskab. På den tid sagde Jesus til sine disciple: I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjender og velsign dem, som forbander jer, og gør godt imod dem, der hader jer, og bed for dem, som forfølger jer, så I må blive jeres himmelske faders børn. Til han lader sin sol stå op, både over onde og gode, og lader det regne, både over retfærdige og uretfærdige. Til hvis I elsker dem, der elsker jer, hvad løn får I så? Gør ikke os tolderne det samme? Og hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Gør ikke også hændingerne det samme? Så vær da I fuldkomne, som jeres himmelske fader er fuldkommen. Dette er vor Herre Jesu Kristi evangelium. Please be seated. I må gerne sidde et øjeblik, kære brødre og søstre.
den 13. maj 1917 skete der noget forunderligt på disse kanter på dette sted. Englen, som vi kommer til at høre lidt mere om, havde vist sig for de tre små hyrdebørn allerede i foråret 1917, og den 13. maj, hvem kommer så? Vor frue kommer ned fra himlen og møder de tre hyrdebørn og beder dem om at komme igen de følgende 6 måneder på samme tid og på samme sted. Lucia beretter, hun var mere strålende end solen og udsendte et lys, der var mere klart og stærkt end lyset fra et krystalglas fyldt med brusende vand, når solen stråler igennem det. Og Lucia siger, vi stansede, ligesom vi har stanset her, brødre og søstre, i nogle dage i Fatima. Vi lader os også drage af dette forunderlige lys, som vi jo nok fornemmer, og som vi længes mere og mere efter. Dette lys, som er lyset fra Gud Fader hjertes og Gud ejes Fader hjerte, som Jomfru Maria kommer med. Vi stansede dybt forundret foran dette syn. Vi var så tæt ved hende. Vi var så tæt ved hende, siger Lucia. Bare ganske få meter. At vi blev badet i det lys, der omgav hende, eller som snarere lyste fra hende. Og så talte vor frue til os. Og hun sagde, vær ikke bange. Do not be afraid. Our Lady spoke at the first apparition here in this chapel. And she said the words, do not be afraid. Do not be afraid. Vær ikke bange. Jeg vil ikke gøre jer noget ondt. Jamen, hvor er du fra? Jeg kommer fra himlen. Hvad vil du mig? Har vi også stillet det spørgsmål nogle gange? Er vi også blevet udfordret, når Herren har mødt os på forskellige vis? Jamen, hvad er det, du vil med mig? Det er måske lidt for stort. Jeg magter det måske ikke. Hvad er det, du vil, Herre? Vis mig vejen og hjælp mig, og giv mig mod til at gå den. Hvad vil du mig? Jeg er kommet for at bede jer om at komme i 6 måneder i træk. På den 13. dag og på denne tid af dagen. Og så vil jeg senere fortælle jer, hvem jeg er. Hun er jo en dygtig pædagog, vor frue. Og hvad jeg ønsker. Bagefter vil jeg vende tilbage endnu en 7. gang, og det gjorde hun i 21. Børnene får at vide, at de alle tre vil komme i himlen. Dog skal Francesco bede først mange rosenkranse. Er du en Francesco? Er du en Francesco? Skal du også bede mange rosenkranse? Hvis du spørger præsten, så siger han, ja, du er en Francesco, og du skal bede mange rosenkranse. Jomfru Maria også, Jomfru Maria selv. Det er hende, der siger det, og derfor tager jeg også tage ordene i min mund. Jomfru Maria spørger dem, er I villige til at ofre jer selv til Gud og bære alle de lidelser, han vil sende jer? Det stiller vi jo samtidig spørgsmålstegn ved, gør vi ikke? Lidelserne kommer. Vi behøver ikke at opsøge dem, hvilket vor frue også sagde til børnene. De kommer helt af sig selv. Men når de kommer, vil I så tage imod dem og ofre dem op til mig? Som en genoprettende handling for de synder, som har krænket ham, og som en bøn for syndernes omvendelse, altså den medforløsende frelsergerning. Vi er medforløsere, forstår det rigtigt, i Guds frelsesplan med verden. Det er ikke os, der frelser. Det er Jesus, der frelser. Men alt, hvad vi gør, og alt, hvad vi bringer til ham,
Det er medforvandlende i den verden, vi er en del af. En hver lille lidelse, som du har gået igennem, en hver lille prøvelse, vil du forstå betydningen af. Og vi prøver så godt vi kan at ofre alle de små og store lidelser op til Gud. Fordi vi ved, at det er vejen til en forvandlet menneskehed. En fornyet menneskehed. Vor fru er med os, brødre og søstre. Vor fru er her lige nu. Hun er lige til stede blandt os, sammen med helgene, sammen med den hellige Josef. Hun er her med os, og vi kan nå hende med vores hjerter, og hun når os i dette øjeblik. Guds nåde vil være jeres trøst. I evangeliet blev vi bedt om at være fuldkomne. Vi skal ikke give igen af samme skuffe, som vi modtager. Når der er nogen, der gør os ondt, hvad gør vi så? Vær fuldkomne, ligesom jeres himmelske far er fuldkommen, når vi er kommet til Fatima, for at gå ind på denne fuldkommenhedens vej. Vi er kommet til Fatima for at drage ind på denne hellighedens vej, og vi har brug for de opmundringer, vor frue giver os her i Fatima. Vi har brug for de, den vejledning og den vej, hun har vist os, som vi vil uddybe i de dage, vi er her i Fatima. Brødre og søstre, hver enkelt af os er kaldet her til dette nådefyldte sted. Og enhver af os er kaldet af Gud selv til at gå hellighedens vej. Og han vil styrke os i disse dage. Han vil kalde os på vor frues forbøn, således at vi kommer dybere ind i det mysterium, som vi har fået del i. Guds nåde vil være jeres trøst, siger vor frue, da hun åbner sine hænder første gang og sendte os et lys, der var så stærkt. Og da det strømmede fra hendes hænder og gennemtrængte det stråler vores hjerte og vores sjæls inderste dyb og gjorde, at vi så os selv i Gud, som var det lys. Børnene så sig selv i Gud, som var det lys. Og det var deres vej til fuldkommenhed. Og så bevægede en indre tilskyndelse, som vi også fik givet, faldt vi på knæ og gentog i vores hjerter. O helligste treenighed, jeg tilbeder dig. Min Gud, jeg elsker dig i det mest velsignede sakramente. Og efter nogle øjeblikke talte vor frue igen. Bed Rosenkransen hver dag for at opnå fred i verden og krigens afslutning. Så begyndte hun med ophøjet ro at rejse sig og forlod os i østlig retning, indtil hun forsvandt i rummets uendelighed. Og det lys, der omgav hende, synes at åbne en sti foran hende ind i himmelrummet. Og det var derfor, at vi samme tider sagde, at vi så himlen åbne sig for os. Brødre og søstre, himlen åbner sig også for os i dette nådens øjeblik, hvor vi fejrer den hellige messe. Jesu Kristi nærvær. Han åbenbarer sig på dette altre for hver enkelt af os. He is revealing himself, Jesus, right now on this altar for you and for me and for all of humanity. On behalf of the prayers of Our Lady of Fatima. Amen. Lovet være du, vor Gud, verdens Herre, for brødet, som vi har modtaget af din gavmildhed, dette brød frembragt af jorden. Ved menneskets arbejde bærer vi frem for dig. Lad det for os blive livets brød. Lovet være du, vor Gud, verdens Herre, for vinen, vi har modtaget af din gavmildhed, denne vin frembragt af vinstokken. Ved menneskets arbejde bærer vi frem for dig. Lad den for os blive frelsens kalk.
Ydmyk beder vi dig, Herre, til mod os. Det var ingen tjener, der var forgave på denne dag, finde noget for dine øjne. Herre, var rens mig. Lad os nu forenes i bøn, at vores forgave må blive Gud til behag. Herre, se til den usigelige kærlighed, der bor i din søns hjerte, så at den gave, vi bringer, må være dig til behag og udslette vores synder ved Kristus, vor Herre. Herren være med jer og opløft jeres hjerte. Lad os takke Herren, vor Gud. Sandeligt er værdigt og ret rigtigt og til vor frelse, at vi altid overalt takker dig, Herre, hellige Fader, almægtige evige Gud. Dig lover, velsigner og priser vi i mindet om den hellige Jomfru og Guds mor Maria. Over skygget af Helligåndens kraft har hun undfanget din søn, den enbårne, og på en gang Jomfru og mor har hun skænket verden det evige lys, Jesus Kristus, vor Herre. Ved ham lover englene din majestæt, herredømmerne tilbeder dig, og magterne skælver for dig. Universets kræfter, himlens engle, kappes om at love og prise dig. Lad os vores røst derfor forenes med dem i ydmyg bekendelse, i det vi uden ophør synger. Hellig, hellig, hellig er Herren, herskarenes Gud. Himmel og jord er fyldt af din herlighed. Hosanna i det højeste. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosanna i det højeste. Ja, Herre. Du er i sandhed hellig. Du er al hellighedskilde. Derfor beder vi dig, helliggør med din ånd disse gaver, at de til vor frelse må blive, vor Herres Jesu Kristi lægeme og blod. For i den nat, da han blev forrådt og frivilligt gik ind til sin lidelse, tog han brødet, fremsagde takkebønnen, brød det, rakte det til sine disciple og sagde, tag det og spis alle deraf. Dette er mit lægeme, som hengives for jer. Lige så tog han efter måltid kalken, fremsagde takkebønnen, og rakte kalken til sine disciple og sagde, tag den og drik alle deraf. Dette er kalken med mit blod, den nye og evige pagts blod, som udgives for jer og for alle til syndernes forladelse. Dette skal I gøre til min ihukommelse. Troens mysterium, Herre, vi forkynder din død, vi priser din opstandelse, vi forventer dit komme i herlighed. Derfor fejrer vi, Fader, mindet om din søns død og opstandelse, og frembærer for dig livets brød og frelsens kalk. Vi takker dig, at du lader os stå for dit ansigt og tjene dig. Ydmygt beder vi dig, lad os, som har del i Kristi læme og blod, af Helligånden blive samlet til et. Herre, se noget til din kirke, som er udbredt over hele jorden. Lad den vokse til din kærlighedsfylde i fællesskab med vor pave Frans og vor biskop Mato, og de skandinaviske biskopper og alle, som har ansvar for dit folk.
Se også nåde til vores brødre og søstre, som er sovet ind i håbet om opstandelsen, og til alle, som er gået bort i din barmhjertighed. Lad dem skue dit ansigtslys. Ja, vi beder dig, forbarm dig over os alle. Lad os fordele i det evige livs fællesskab, sammen med den hellige Guds mor Jomfru Maria, hendes brudgom den hellige Josef, med apostlene, den hellige Jacinta og Francesco, og alle helgerne, som tiderne igennem har levet efter din vilje, for under sammen med dem at forkynde din herlighed med vores lovsang ved din søn, Jesus Kristus. Ved ham og med ham og i ham, tilkommer dig, Gud Fader, den almægtige, i Helligåndens enhed, al herlighed og ære, fra evighed til evighed. Amen, amen, amen. We will now pray our Father. Vi vil nu bede Fader vor, den bøn Jesus har lært os at sige. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, så over på jorden. Se i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Ja, frels os, beder vi dig, Herre, fra alt, hvad der er ondt, og giv os fred i vores dage. Fri os ved din miskundhed fra synd, og gør os trygge i alle trængsler, i forventning om det salige håb, og hvor frels os Jesu Kristi komme, til dit der riget og magten og æren i evighed. Amen. Herre Jesus Kristus, du har sagt til dine apostle, fred efterlader jeg jer, min fred giver jeg jer. Se ikke på vores synder, men på din kirkes tro, og før den efter din vilje til fuldkommen enhed og fred, du som lever og råder Gud i al evighed. Herrens fred vær altid med jer. Lad os ønske hver andre fred, let os offer each other the sign of peace. Guds lam, du som borttager verdens synder, forbarm dig over os. Guds lam, du som borttager verdens synder, forbarm dig over os. Guds lam, du som borttager verdens synder, giv os fred. Brødre og søstre, se, det er Guds lam, som borttager verdens synd. Salige er de, som er indbudt til lammets bord. Herre, jeg er ikke værdig til, at du går ind under mit tag, men sig kun et ord, så bliver min sjæl helbredt. Kristi lame og blod bevar os til det evige liv. Amen.
I må gerne finde bønden frem til vor frue Fatima og indvise den til hendes rene hjerte. På side 2 er der en bøn, der hedder Kumbayama, Lord. Den er på engelsk, og den kan andre end vi selv måske også deltage i, så derfor synger vi den på side 2, hvor vi tilslutter os de bedende, de syngende og de grædende mennesker ud over den ganske jord. Kumbayama, Lord, Kumbaya, Kumbayama, Lord, Kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya, oh Lord, kumbaya. Someone's crying, Lord, kumbaya. Someone's crying, Lord, kumbaya. Someone's crying, Lord, kumbaya, oh Lord, kumbaya. Someone singing, Lord, kumbaya. Someone singing, Lord, kumbaya. Someone singing, Lord, kumbaya. Oh, Lord, kumbaya. Someone's praying, Lord, kumbaya. Someone's praying, Lord, kumbaya. Someone's praying, Lord, kumbaya. Oh, Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh, Lord, kumbaya. Lad os bedre. Almægtig og evige Gud, lad kærlighedens sakramente, som vi har modtaget på vor frue Al-Fatima, tænde den hellige ild i vores hjerter, så vi altid må drages mod din søn og lære at genkende ham i vores brødre og søstre, han som lever og råder med dig i Helligåndens enhed, en Gud fra evighed til evighed. Amen. Vi beder indvises bønnen til Jomfru Marias ubesmittede hjerte på side 2 i det lille bønshæfte. Jomfru Maria, vor frue er Fatima, Guds moder og vor moder, I må gerne bede med. Vi indvier os til dit ubesmittede hjerte som et udtryk for fuldstændig tillid og forpligtelse til Herren. Ved dig vil vi blive ledt til Kristus, din søn og Guds enbårne søn, og ved ham og med ham til hans evige fader. Vi vil vandre i troens lys, i håb og kærlighed, så verden kan komme til tro på, at Kristus er den ene, sendt af faderen til at give os hans ord, og vi som hans ambassadører må bringe hans lære og kærlighed til verdens ende.
På denne måde, under den moderlige beskyttelse af dit ubesmittede hjerte, vil vi blive et folk i Kristus, løskøbte ved hans død og vidner om hans opstandelse, og gennem ham ført til faderen, til den hellige treenigheds ære, som vi tilbeder, lovpriser og velsigner. Amen. Og englens bøn på den næste side. Min Gud, jeg tror på dig, jeg tilbeder dig, jeg håber på dig, og jeg elsker dig. Jeg beder om tilgivelse for alle, der ikke tror på dig, ikke tilbeder dig, ikke håber på dig, og ikke elsker dig. Helligste treenighed, Fader, Søn og Helligånd, jeg tilbeder dig af hele mit hjerte, og opoffrer dig, vor Herre Jesu Kristi, dyrebare læme og blod, sjæl og guddom, der er til stede i alle tabernakler verden over, som soning for de forhånelser, hvorved han bliver såret. På grund af hans allerhelligste hjertes uendelige fortjenester og Marias hjertes forbøn, beder jeg om de arme synderes omvendelse. Amen. Herren være med jer. Den almægtige Gud, Fader, Søn og Helligånd, velsigne jer. Gå bort med Kristi fred. As I kneel before you, as I bow my head in prayer, take my heart, make it yours, and fill me with your love. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. All I have to give you, every dream and wish are yours. My love, Christ, my love, mine, praise them to my Lord. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta.